Vi har alt, hvad der sådan set er lige på Fyn i øjeblikket. Vi har fisk, som vi har fået nede fra Kerteminde, der er fanget i Storbælt. Så har vi løg, der er nede fra Bogense. Så har vi æbler ude fra Anderup. Og så har vi en grønkål hjemme på min baghave. Claus Styrbæk er ved at kreere endnu en fynsk ret, rig på smag og fattig på CO2. Hemmeligheden bag er gode råvarer med en lav food mile. Food mile er sådan set det begreb, vi arbejder efter de sidste par år. Og det er tankegangen om, at nu tættere på, at vi får varerne fra, nu mindre transport af tingene, nu bedre er det for miljøet, men samtidig så er det også der, hvor vi får de bedste råvarer, og samtidig går vi så ind og siger, at det er også den måde, vi bruger de lokale producenter, fordi de bor tættere på os, inden vi begynder at få importerede varer. Selvom klimadebatten raser, er fokus på miljøet ikke nogen ny tankegang på Restaurant Kvægtorvet. Når man bruger klimabegrebet, så er det en ny tankegang, men begrebet, måden man arbejder på med varen, er ikke nyt. Det er sådan set bare sund fornuft, der kommer ind, og der kan man følge lige fra Kræftens Bekæmpelses kostråd til food miles, til at handle lokalt, og så spise det med, hvor der er mineraler og vitaminer i. Så det er sådan set ikke nyt, men det gode ved klimatopmødet, det er, at vi automatisk kommer til at tænke over det, og vi går ind og undersøger nogle ting. Udover CO2-fattige råvarer kan Claus Styrbæk som den eneste i Danmark prale med, at hans restaurant ikke sender et eneste gram madaffald med skraldebilen. Og det er så alle vores køkkenaffald. Og det, som ligner plastikkrus og plastikposen her, det er simpelthen lavet af majs og roer. Og alt det her, det kan formulde. Lige umiddelbart, så tænker man, det er noget, der tager utrolig lang tid. Men om 14 dage, så bliver det her til ren muld, og det er lige til at lægge ud i rosenbedet. Tilbage i køkkenet er dagens CO2-fattige ret klar. Sådan ret, det er lige det, der er i højsæson. Lige her i december med fisk ud fra Storbælt, grønkål og æble. Vend på lidt løg og så lige det ristede bacon. Det kan næsten ikke blive mere lokalt og klimaret.